Magnum er fucking OP. Men de har defuser den. Jeg står her og skyder dem alle sammen bagfra. Jeg vidste ikke, at de havde defuser. Så plant. Jeg armer lige. Okay, vil du være nu? Nu tager jeg bare noget ind. Nej, jeg går faktisk til solo. Så bruger jeg... Se, nu. Åh! Killed in action! Hva? Min egen granat! Jeg har ikke kastet nogen granat! Killer! In their tongue, he's Dovahkiin. Dragonborn! Nice!